Hej og velkommen. Som I kan se, så er jeg rykket ud af radiorummet i dag. Det er fordi jeg er taget på spejdernes landslejr 2012, hvor en gruppe radioamatører står for en jota-aktivitet for spejderne. Vi skal en tur rundt og hilse på nogle af dem og se lidt om, hvad der sker. Så lad os komme afsted. 1 og 2 og 1, 2, 3, 4. Hænger i min vindueskarm. Udenfor er solen varm. Står og spejder efter noget, der kan tilføre mit liv et nyt perspektiv. Kigger ind til naboen. Der står du i dag igen. Bag ved ruden, ligesom mig, helt alene med dig selv. Du keder dig ihjel. Tror godt jeg tør at gå hen til din dør. Jeg har min muggert med og stedets koordinat naturligvis beredt. Så trykker jeg knappen ind. Skal vi gå udenfor og ordne det? Du virker lidt bleg, kom fyld trop efter mig. Så går vi udenfor og ordner det. Ud og slå, ud og slå op. Ud og slå teltet op. Velkommen til spejderlejren her i Holstebro. Danmarks største spejderlejr nogensinde med 35.000 spejdere. Og radioamatørerne blev for længe siden spurgt om, om de kunne tænke sig at være med på den lejr. Og det siger vi selvfølgelig ja til. Vi har lavet forskellige setup af antenner, således at der er 3-4 radiostationer kørende online døgnet rundt. Røgsignaler måske flokkes uden at slås. Rygsækken svæk. Jeg hedder Roset, 4 år i fæld, og mit civile navn er Hans. Jeg er spejleder og formand for jota-udvalget. Her på lejren har vi forsøgt at lave lidt for spejderne, og det har vi med stor held gjort sammen med radioamatøren. Jeg selv har været med til at lave jota utallige gange efterhånden, og det er en stor glæde hver eneste gang. Det at kunne vise spejderne, det der med, at jamen det kan godt være, vi ikke kan se personen. Det kan godt være, vi ikke kender spejderen i Taiwan eller spejderen i London, men han er spejder, hun er spejder, og hun synes, det er lige så sjovt, som jeg synes, det er at være spejder. Det er ikke sådan, at vi har fået det sammen at spise til aften, men man kan jo så snakke lidt og høre, hvad de laver. Den weekend, den er helt stor. Der har været jota i mange, mange, mange år. Det startede faktisk med, at der var nogle spejder, der tog på lejr, og så snakkede de på tværs af Londons store park derovre. Og det blev så populært, så det blev udbredt. Efterhånden så kom de forskellige organisationer rundt omkring i landene til for at kunne lave godt spejderarbejde. Og det var så radioamatøren, der kom til. De kan lide at snakke sammen. De kan lide at se det, de laver, fungere. Det at bygge en antenne. Se at et par stykker gamle ledning og et par loddeklatter og et pælestik, det gør, at man lige kan snakke med Israel ved at bare sætte op lige på en fiskstang ude i gården, uden noget andet. Det tog en halv time, og så er vi klar til at snakke med Israel. Nogle af de aktiviteter, som vi har lavet i huset, det er, at der er lavet en lille print ting, der skulle samles. Vi har fortalt dem, at der er ikke nogen forskel på det, og så er det de perleblade, man laver i børnehaven. Det her, det er bare perleblade for voksne. Det er jo at sætte noget sammen og få det til at lyse, det er bare godt. Og indtil videre, der er det virket næsten alt sammen. Så har vi lavet antenner, vi har lavet GP'er, vi har lavet 20 meter dipoler, og det har også fungeret fint. Hænger i min vindueskarm, udenfor er solen varm. Står og spejder efter noget, der kan tilføre mit liv et nyt perspektiv. Kigger ind til naboen. Der står du i dag igen. Bag ved ruden, ligesom mig, helt alene med dig selv. Du keder dig ihjel. Tror godt jeg tør at gå hen til din dør. Jeg har min muggert med
og stedets koordinat naturligvis beredt. Så trykker jeg knappen ind. Skal vi gå udenfor og ordne det? Du virker lidt blank, kom fyldt op efter mig. Så går vi udenfor og ordner det. Ud og slå, ud og slå op. Ud og slå teltet op. Er der overhovedet nogen, der er spændt over, hvad resultatet bliver? Den er faktisk under halvanden. Er det godt, eller det er godt. Oscar Zulu 1-2, Sugar Juliet. Oscar Zulu 1-2, Sugar Juliet. Special Event Station. Så har der været nogle kursorer, der er blevet snakket og lyttet på radioen. Og det, der har været den ekstra forbindelse, der er været væk. HDX'en, den ligger på 16.800, som er lige nede om Sydney i Australien. Vi har den første weekend, vi kørte med i RTGE-contesten, og det blev til mere end 800 kursorer på 20 meter, og armene var meget højt, da de var færdige hver lørdag og søndag eftermiddag. Derudover er der kørt telegrafi, PSK 31, og spejderne har kørt på 2 meter, så det er brave. OC 12 SJ har været luftet godt, og der har amatørerne klaret her, så vi trykker sin spejderne op, for at de kan få en oplevelse. Og det sidste, det er, at torsdag her, der skal jeg være i licensprøve klokken 16. Der skal 12 mennesker op til licensprøve. Mange af dem er spejdere, nu er dem civile. Og må det ikke, der kommer 12 nye legekammerater til i vores store legeværn, det tror jeg. Så det er gået over stok og sten. Det har været en kæmpestor søgning til amatørerne, og især til Jota-afdelingen, hvorimod at Jota-afdelingen har nok været mindre besøgt end forventet. Men Jota-afdelingen har været særdeles godt besøgt. Ja, OC 12 SJ, Scout January, har været en stor succes. Og jeg er overbevist om, at det ikke er sidste gang, at vi kan lave noget sammen, både i lærer og spartervæsen. Jeg vil gøre mit for, at det må kunne løse en gang til. Vi har gjort mange mennesker glade. Vi har lært spartere noget om radio og kortbølgeteknik. Og vi får nogle nye legekammerater i fremtiden. Det er jeg overbevist om. Det er kæmpe godt, det vi har gjort. Kæmpe bra, som nogle af vores svensker og nordmænd har sagt. Det var alt for den her gang. Jeg håber, I har nyt turen med rundt, så jeg har sådan set kun tilbage at minde om min brevkasse på brevkasse@oz7adz.dk. Her kan I stille spørgsmål til ting, som I gerne vil have, at jeg tager op. Og ellers er jeg kun tilbage i 73, og tak fordi du så med.